Ja, jeg havde været til koncert. Ja, nu vil jeg egentlig lige sige, hvad jeg havde lavet min weekend. Bare for at sige det til nogen. Altså, jeg har været til koncert med. Ja, nu skal jeg... Dem her. Om der ikke var fede t-shirter har de lige. Ja, dem har jeg været til koncert med, og så har jeg været til koncert med 2 andre. Det jeg lige viste jer, så et andet, det var sidenummer. Så var der hovednummeret. Lad os bare sige, at jeg var en af mine venner, som I nok kender, Mark. En som jeg også er venner med på normal udfører YouTuber. Men ja, vi var til koncert, og så hørte vi en masse musik derinde. Lad mig bare sige, at hvert nummer, han prøvede på at snakke til mig bagefter. Jeg blev nødt til at sige, kan du gentage, eller hvad? For jeg kunne ikke høre en skid. Det var første gang, jeg var til sådan noget koncert der. Nøj, hvor var det bare vildt. Ja. Men efter jeg har uploadet denne her video her, vil jeg garanteret uploade en masse andre nogen inden for min. Hvor jeg havde været med til koncerten, hvor jeg uploader nogle numre. Så hvis det er, I har lyst til at se dem, jamen så se dem der. For jeg synes, det er nogle fede band. Men hvis I ikke kan lide heavy metal, eller death metal, eller what the fuck it is, så lad være med at se det. Fordi at det er rimelig